hvor normalt nummer 2 er en lynhurtig filtermaskine. Du kommer filter og kaffe i her, påfylder nemt vand her, og så brygger den op til 12 kopper kaffe på 5 minutter. Når du har brygget den første kande kaffe, har du mulighed for at tænde den øverste varmeplade, så din kaffe kan stå og varme, imens du er klar til at brygge den næste kande kaffe. Så husk at købe en ekstra kande, så løber du aldrig tør for friskbrygget kaffe.